Hej og velkommen til Gamerzonen. I dag er det lidt en special edition, fordi... Vi skal ud og kigge på noget e-sportværk her i Åbybro. Jeg aner egentlig ikke, hvor det er henne, men det finder Rune nok ud af. Jeg hedder Christina, og så jeg underviser her på VUC eSports. Det vi egentlig fokuserer på at spilmæssigt, det er Counter-Strike, og det er så med henblik på kommunikation og digital dannelse og sådan noget lige nu. Så meget samarbejde, fordi det skal man, hvis man vil spille. Så, og alle vil gerne være de nye Astralis. Så, ja. Hej og velkommen tilbage til Gamerzonen. Det her special afsnit, hvor vi var over ved e-sport hytten. Og man kan lige hilse at sige, at der er meget varmt her i dag. Og vi vil gerne prøve det igen. Jeg er bedre end ham til CSGO, jeg vandt. Du dræbte botsene.